Danish Fight Night, det bliver årets bokseevent. Det bliver det fedeste stævne. Masser af tæsk. Danish Fight Night, det bliver det sygeste. Der er ikke noget, der minder om det, og der er ikke noget, der kommer til at minde om det i hele Storkøbenhavn. Jeg vinder, fordi jeg er den bedste. Jeg er bedst på dagen og stærkest. Det bælte, det skal sidde rundt om livet for mig. Danish Fight Night er årets julefrokostoplevelse.